troisième jour, j'ai dit, Seigneur, que tu ressuscites pour moi pour cette troisième fois de mon examen. Et les jours après, je suis partie à l'examen. C'était très tôt le matin. Et puis on a commencé à conduire. J'ai conduit. Og så kom jeg på et eller andet sted, hvor det er meningen, jeg skulle dreje til højre. Et puis je suis arrivé à un endroit où je devrais prendre la droite. Men jeg kom til at køre lige ud. Et puis j'ai continué. Og så tænkte jeg, nej, et puis je me suis dit, oh là, j'ai vraiment échoué. Da jeg kørte lige ud, så sagde han til mig, lav lige en uvending. Et puis il m'a dit, retourne encore. Og så lavede jeg en uvending. Et puis j'ai retourné. Og så kørte jeg, og så kom vi tilbage igen. Et puis on est retourné là où on devrait. Så sagde han til mig. Et puis il a dit, du skal bare blive ved med at køre sådan der, du skal bare tage det roligt. Et puis continue et sois vraiment posé. Lige så snart den sagde det der, tænkte nej, quand il a dit ça, den er god nok. Je me suis dit, oh, c'est pas vraiment tout bon. Og så sagde han, tillykke med dit kørekort. Et puis il m'a dit, félicitations avec ton permis. Jeg var så glad, at jeg J'étais très, très contente, j'ai pleuré. Jeg takker Gud så meget, fordi han har virkelig været så god. J'ai béni beaucoup le Seigneur parce qu'il est vraiment bon. Hvis jeg havde ikke fastet dagen inden, si je n'avais pas vraiment jeûné avant, hvis jeg havde virkelig ikke angret over for Gud og sagde til ham, jeg har brug for det her, si je n'ai pas vraiment supplié Dieu et lui dit, Seigneur, j'ai vraiment besoin de ça, så tror jeg ikke, jeg havde bestået. Je crois pas que j'allais réussir. Så tror jeg ikke, jeg skulle igen begynde med at vente og få en ny køreprøve. Je croyais pas que j'allais vraiment réussir. Han har været så god for mig. Et Dieu est vraiment bon. Ikke bare at jeg har fået kørekort. C'est pas seulement parce que j'ai eu le permis de conduire. Men Gud han har også velsignet mig med en bil. Dieu m'a aussi béni avec une voiture. Alléluia. Ja, amen. Amen, amen, amen. C'était juste ça. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Acclame Jésus. Jésus est bon, bien-aimé. Il ordonne une chose, elle arrive. Il a ordonné. Ce n'est pas parce qu'elle méritait, mais parce que Jésus a dit. Et là, elle a eu son cœur corde. Acclame encore le roi des rois. Nous allons appeler le second témoin. Nous invitons très respectueusement notre Papa Thierry. Vous aussi témoigner la grandeur de ce que ce Dieu a fait dans sa vie. Amen, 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 amen. Alléluia. Et je bénis le Seigneur pour la grâce et la faveur. Ce que Dieu a fait pour moi. J'ai seulement une petite chanson où je vais chanter. J'espère que la chanson, vous tous vous la connaissez. Peut-être vous pouvez m'accompagner. Alléluia. Parce qu'aujourd'hui c'est mon jour. Amen, amen. Amen. Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Oh, Jéhovah est son nom. Oh, Jéhovah est son nom. Oh, puissant guerrier. Oh, Amen, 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 amen.
Alléluia. Je n'ai pas vraiment une belle voix. Mais j'avais une bonne voix quand je chantais. Alléluia. En tout cas, aujourd'hui, bien aimé, je vais juste témoigner. Dans un premier temps, je bénis Dieu, le créateur du ciel et de la terre, le Dieu vivant, le crucifié de Golgotha, le oui et la main, le Dieu tout-puissant, le ressuscité parmi les morts. Alléluia. C'est lui qui dit un mot et les choses arrivent. Si lui il dit oui, personne ne peut dire non. S'il dit non, personne ne peut se lever et dire oui. Alléluia. Bien aimé, je vais commencer dans un premier temps de bénir d'abord les deux anges de Copenhague. Papa Pascal et Maman Ushindi. Je bénis leur vie et je bénis aussi et tous les staffs et je bénis leur vie. Amen, amen. Pour leur soutien dans ma vie. Je vais commencer d'abord, bien aimé, là où je suis arrivé. Je suis arrivé oui, je suis arrivé ici au Danemark. Dans une situation, peut-être que vous connaissez vous-même, où il y avait des combats, où il y avait des complications, où il y avait beaucoup de choses. Jusqu'à point que j'ai connu la mort. Until der stod dødsfald i familien. Ma femme que vous connaissez. Og jeg mistede min kone. Amen, amen. Amen. C'est un combat qui a commencé depuis très longtemps. Det er en kamp, som starter allerede for lang tid siden. Mais malgré ça, selvom det, Dieu est en train de nous donner toujours la vie et la victoire. Det vil Gud altid give os sejren. Amen, amen. Amen. Je vais commencer d'abord aussi de moi-même là où je suis venu. Je suis venu dans une famille où il y a l'humiliation, où il y a la pauvreté. Mon père à moi m'a donné un nom. Un nom là de son grand frère qui est au village, qui n'a jamais été en ville, qui n'a jamais étudié, qui n'a jamais fait n'importe quoi dans sa vie. Dans ma famille, il y a beaucoup la sorcellerie. Alléluia. Amen. Et cet esprit-là était encore sur moi. À partir du nom. À partir du nom que j'ai porté. C'est un nom qui porte beaucoup de blocages. C'est un nom qui porte beaucoup de choses dans la vie. Où il n'y a pas la production. C'est un nom qui porte des retards dans la vie. C'est un nom qui porte de la pauvreté. Alléluia. À partir de la prière, quand nous avons prié avec le staff, et j'ai même découvert qu'il y a quelque chose qui ne va pas dans ce nom-là. Alléluia. Amen. Et on a commencé à prier et à briser cet esprit. Que cet esprit-là tombe dans ma vie. Alléluia. Amen. Et on continue toujours à prier. Parce que la Bible nous dit de prier sans cesse. On ne s'arrête pas. Tant que nous sommes encore en vie, tant que nous sommes encore sur cette terre, le combat est là. Alléluia. Amen. Je vais encore continuer sur mon témoignage, sur mes études. Quand je suis arrivé ici au Danemark, j'ai commencé l'école. Vous connaissez vous-même le processus de Sprog-school. En tout cas, c'était difficile pour moi. Un jour comme ça, je suis rentré à la maison. Paix à son âme.
Je dis que la langue ici, je ne vois pas, c'est que je vais parler cette langue. Så jeg sagde bare, jeg tror ikke, jeg kan tælle Cette de her langue sprog. est vraiment trop difficile. Je ne sais pas. Altså, danske sprog er så svært. Comme vraiment, elle me soutient beaucoup. Og så hun hjalp mig rigtig Non, meget. tu vas le parler. Hun sagde, du skal virkelig tælle de her Tu es sprog. encore, tu viens de commencer. Du har lige startet. Malgré ça, bien aimé, Trods det je ne her, comprenais pas la langue danoise. altså jeg forstod intet. Malgré que j'ai passé l'école, Selvom jeg gik i je ne skole, comprenais même pas. jeg forstod intet. Je suis arrivé au VUC. Jeg tager til VUC. J'ai commencé le VUC, Jeg starter på VUC. 9e. 9. klasse. Malgré ça, Trods det, j'ai commencé maintenant à comprendre. så begyndte jeg at forstå lidt. Il y a un jour comme ça, En dag, je suis arrivé à la maison. så kom jeg Mais hjem. pourquoi je ne comprends pas? Hvorfor kan jeg ikke forstå Pourquoi tu danske ne peux sprog? pas me donner un esprit de compréhension? Hvorfor kan jeg ikke så Que je få puisse en comprendre forståelse ånd? du tic au tac. Så kan jeg bare forstå lige pludselig. Alléluia. Amen. Ça, c'était vraiment mon problème. Det var virkelig mit Je n'ai problem. pas besoin d'écrire la langue danoise. Jeg har ikke brug for at Parce que la skrive. langue danoise est vraiment différente avec notre langue Fordi française. den er anderledes end fransk. J'ai besoin seulement de comprendre. Jeg vil bare forstå. J'ai commencé les pratiques au plan, mais j'ai beaucoup travaillé au parti Jeg har de virkelig plage. arbejdet på plejehjemme. Il y a un jour, le chef là, En dag, hvor der var en chef, som sagde til mig, quand il parle avec moi, når hun Je ne snakker comprends med mig, rien. jeg forstår ingenting. il peut me dire que tu vas faire quelque chose ici. Je ne comprends pas. Je dis que ya. Hun sagde noget til mig, jeg forstår intet, men jeg sagde bare ja. Et puis par après, il dit que moi je veux que tu ne comprennes Og pas. så sagde hun til sidst, Tu dis seulement que jeg tror, du forstår intet, du siger kun ja. Si tu ne comprends pas, il faut demander. Hvis du ikke forstår, så må du spørge. Alors moi j'avais peur Men jeg var bange de demander. for at spørge. Bien aimé, Kan jeg prøve? j'ai commencé avec le 9e là. Og så jeg starter med 9. 9e, klasse. 9e. 9. J'ai passé le 9e. Og så har jeg bestået 9. J'ai fait le 10e. Og så tror jeg 10. Je crois que klasse. peut-être je peux réussir le 10e. Og så tror jeg måske, jeg kan bestå 10. Je suis arrivé à l'examen. Og så ankommer jeg til eksamen. C'était l'examen de danois. Det var dansk eksamen. Alors, les conditions c'était que Betingelsen var, dans les laptops, tu ne dois pas utiliser le Google Docs. så du kan ikke bruge Google Docs. Alors, l'examen là, je connais bien cet examen là. Jeg kender rigtig godt den her eksamen. Alors, je connaissais bien cet examen. Jeg kender godt til eksamen. Je connaissais bien cet examen. Jeg kender godt eksamen. Maintenant, par après, je Bagefter, suis allé dans mon Google Docs. og så gik jeg ind i Google J'ai Docs. copié tout. Jeg har kopieret alt. Maintenant, pour que j'aille maintenant arriver sur l'examen là où il fallait maintenant mettre cet examen, Der hvor jeg skulle copy-paste min eksamen, le contrôle est venu. og så kommer sensor og kontrollerer. Il a remarqué, il dit que, mais pourquoi tu utilises le Google Og så Docs? sagde han, hvordan kan det være, at du bruger Google Docs? Je viens d'arriver. Det var forbudt. Non, tu dois sortir dehors. Og så sagde han, ud med dig. L'examen était, on avait exclu l'examen. Og så de har annulleret min Mais eksamen. j'ai dit, ça c'est quoi ça encore? Je me suis dit, oh. J'ai dit que bon, je vais faire le grundforløb tout. Og så sagde jeg bare, okay, nu vil jeg bare tage Pour grundforløb que 2. j'ai fait le social sans hjælp. Og så vil jeg tage sosu-hjælper. Bien aimé, j'avais des réclamations de ne pas réussir. Jeg vil påkalde, jeg vil blive reklameret, så jeg ikke vil slutte med mit studie. J'ai commencé le grundforløb tout. Jeg begynder med On grundforløb a 2, fait les screening. og så har vi taget nogle screening. Screening, c'est-à-dire que voir comment ton niveau de danois. Og så vil de ligesom vurdere, hvilket niveau har du i dansk Comme je sprog. vous dis que j'avais des complications de Som danois. jeg sagde, jeg har mange komplikationer i dansk. Toi, tu ne peux pas Og så sagde de, commencer directement le grundforløb. du kan ikke starte med det samme Tu dois faire le grundforløb. grundforløb tout plus. Du skal lave grundforløb 2 plus. C'est-à-dire je fais encore, c'est-à-dire que je requiers encore 2 mois. Så kommer jeg igen tilbage i 2 måneder. J'ai fait les 2 mois là-bas Jeg lavede 2 måneder et der, j'ai terminé. og så bliver jeg færdig. J'ai commencé le grundforløb tout. Og så starter jeg grundforløb 2. Et le grundforløb tout, quand j'ai commencé là, Da jeg startede, j'avais des complications så har jeg nogle problemer. et des situations à la maison. Og så andre ting Je ne me derhjemme. concentrais même pas. Jeg kunne slet ikke koncentrere Alors mig. le grundforløb tout, Og den er les grundforløb 2. conditions c'était que vous devez lever la main dans la classe. Og betingelsen var, at du skal række hånd op. Tu dois parler dans la classe. Og du skal sige Tu noget. dois poser la question. Du skal spørge. Tu dois montrer que tu es capable. Så du skal virkelig vise, at du er i stand til at gøre C'est noget. surtout sur les étrangers. Det er kun for indvandrere. Alors comme moi, j'étais vraiment très timide. Og jeg var meget kold.
Alors je ne comprenais même pas rien. Alors arrivé sur après 6 mois, on donne, le professeur va t'appeler. Efter 6 måneder så bliver du indkaldt til møde. Il va te parler ton niveau, comment tu travailles. Så vil læreren fortælle dig eller vurdere dig og fortælle dig hvor langt du har nået. Alors le professeur m'a appelé. Så bliver jeg kaldt ind. Il pose la question, comment tu te vois en classe? Og så spurgte hun mig, hvordan ser du dig selv? Inden jeg selv vurderer dig, hvad er det du vurderer dig? Er du virkelig aktiv i klassen? Jeg sagde bare lidt, så sagde nej, du er ikke aktiv. Og så sagde jeg, du kan ikke bestå. Fordi det her grundforløb, det er virkelig svært for dig. Jeg tror, du skal igen tilbage 3 måneder. Alors les 3 mois, mes amis d'abord en face d'encore. Så når jeg tager tilbage 3 måneder, så går frem, så mine venner går frem jo. Je suis retourné encore 3 mois. Og så starter jeg igen. J'ai encore recommencé les 3 mois là. Og så starter jeg igen. J'ai eu des problèmes, il y a un cours là, c'est quoi? Quel cours là? Og så fik jeg nogle problemer. Dans ce cours là, j'avais encore des difficultés. Så jeg havde jo mange problemer i et eller andet fag. Le professeur m'a dit encore, tu n'es pas vraiment un danois niveau. Og så sagde den lærer, du har ikke den rigtig god danske niveau. Je vois que tu dois encore retourner. Og du skal igen tilbage. J'ai retourné encore 2 mois. Igen 2 måneder. Alors mes amis là, ils ont déjà avancé. De andre, de går bare fremad, og jeg tager tilbage. Og så siger jeg, hvorfor indtil nu her? Hvad er der ikke går godt med mig? Je n'arrive pas à comprendre. Jeg forstår det ikke. Il me donne toujours, me dit que de rentrer. De siger altid, jeg skulle tilbage. Mais moi-même, j'avais conscience que jeg var selv overbevist. J'avais un problème. Om jeg havde et problem. Et ce problème-là, og det problem der, c'était un problème spirituel. Det var et åndeligt problem. Alléluia. Amen. Cet problème spirituel, bien aimé, det er åndeligt problem. C'est seulement que je dois chercher Dieu. Jeg skulle bare søge Gud. Et de prier, de chercher la délivrance. Og jeg skulle bede og finde min udfrielsen. Amen, amen. Amen. J'ai encore avancé. Jeg fortsat. J'ai réussi cet examen-là. Og jeg består eksamen. J'ai commencé le hovedforløb. Og så starter jeg igen grundforløb. Le hovedforløb. Hovedforløb. Okay. Maintenant, je suis allé aux pratiques. Og så gik jeg til praktik. Mon premier pratique. Min første praktik. J'ai eu des problèmes avec mon vejleder. Og så fik jeg nogle problemer med min vejleder. Alors, le vejleder, il ne m'aime pas. Og han kunne slet ikke lide mig. Il n'avait pas besoin de moi. C'est-à-dire que quand je lui pose des questions, hvis jeg spørger ham, il ne me donne pas de réponses. Han giver mig ikke det rigtige svar. Que je suis satisfait. Og så jeg kan være tilfreds med det. Maintenant, par rapport, j'ai dit qu'en tout cas, il faut qu'on me change les pratiques. Og så sagde jeg, men jeg vil bare skifte praktikvejleder. Maintenant, le consulent de la commune. Så kommunens uddannelseskonsulent. Il a laissé son bureau à la commune. Så kommer hun. Pour devenir mon vejleder. Så vil hun være min egen vejleder. Amen, amen. Amen. Bien aimé, c'est là où le combat a commencé. Det er lige der, hvor kampen starter. Consulent uddannelse. Donc, c'est un chef, papa. Uddannelseskonsulent. Il quitte son bureau pour devenir mon vejleder. Så forlår hun sit kontor og begynder at være min vejleder. Et puis, c'est un sygeplejerske. Og hun er sygeplejerske. Il a vraiment des danois longs, des danois là que je ne comprends pas. Med højt niveau, som jeg ikke forstår. Alors, il est venu. Så kom hun. Il me dit que, bon, je vois que comme tu n'as pas les voix, c'est moi que je serai maintenant ton vejleder maintenant. Så det er mig, der skal være din vejleder nu. Maintenant, on commence avec les mål. Og så starter vi med mål, som vi har. Il m'a donné, si c'est 3 mål comme ça. Og hun gav mig 3 mål. Il me dit que je te donne 3 jours. Jeg giver dig 3 dage. Tu vas venir, tu vas m'expliquer. Så vil du komme og vil du forklare mig alt det du forstår om målen. Et c'est-à-dire que tu vas combiner les mål et les pratiques. Og så vil du kombinere mål og praktik. Je suis entré à la maison, je dis que da jeg kom hjem, så sagde jeg. J'ai essayé. Jeg prøv. Mais quand même c'était bon. Det var godt. J'avais quelqu'un qui m'avait aidé. Jeg havde en der har hjulpet mig. Quand je suis arrivé là-bas. Da han kom. Le sous-place qui me pose d'abord la première question. Så spurgte hun mig. Il me dit que pourquoi on donne l'insuline? Hvorfor giver man insulin til folk? Je dis que bon, la question, je peux essayer de te donner la réponse. Så siger jeg kan da mais godt. Cette question, ça concerne aussi les assistants. Så jeg kan godt svare dig, men de her spørgsmål, de er til assistenter, ikke til hjælper. Oui, je lui ai donné den bonne réponse. Og så jeg gav hende god svar. Og så begynder hun bare at stille mig så mange spørgsmål. Il a bombardé des questions qui n'étaient pas de mon niveau. Så han har virkelig stillet mig så mange spørgsmål, som var ikke i mit niveau. Amen, amen, amen. Amen.
Il m'a bombardé de questions là, même quand je trouve dans les livres, il n'y avait même pas. C'est-à-dire, les mots là, on devait travailler avec elle 1 heure du temps. On a fait 2 heures du temps. So we brauchten 2 timer. Je dis que la maman ici, c'est quoi? Og så tænker jeg, hvad vil hun? Et maintenant, par après, efter det, il m'a posé encore la question. Så spurgte hun mig igen. Je ne sais pas si c'était quelle question encore. Jeg kan ikke huske spørgsmålet. J'avais mon téléphone sur la table. Jeg havde min telefon på bordet. Il dit que, enlève ton téléphone sur la table. Tag væk din telefon. Jeg vil slet ikke se din telefon på bordet. Je le fais voir le téléphone est atteint. Jeg siger, at den er slukket. Den kan ikke ringe. Et puis par rapport, j'ai mis le téléphone sur le gulv. Så jeg har lagt telefonen på gulvet. Je ne voulais pas voir le téléphone sur la. Je ne voulais pas voir. Jeg vil ikke se telefonen. Maintenant par rapport, moi aussi, je suis très fâché là. Så begynder jeg at være C'est là où les choses ont commencé. Det er lige der, hvor ting startede. La colère a monté. Og jeg begynder at være vred på hende. Comme moi je vois que je vais prendre ce téléphone, je le jette dans l'escale. Jeg blev meget sur, og så siger jeg vil smide den her telefon ind i skrald. Tu seras satisfait. Og så vil du være tilfreds. Maintenant, il y avait lui, elle était avec nous. Elle suivait comment je suis en train de m'expliquer. Så var der en anden, der var med og skal bare sådan følge op på os. Alors, elle me disait que Chikungu. Og så sagde hun til mig. C'est un chef, il ne faut pas dire ça. Og så sagde hun, det er en chef, du må ikke sige det. Non, moi je vais jeter ça. Og så vil jeg sige, jeg vil smide bare ud. Maintenant, par après, la dame là, elle me dit encore, pourquoi est-ce que tu n'as pas rentré ton devoir? Il y avait un devoir que je devais renvoyer à l'école. Jeg skulle aflevere hjemmeopgave. Non, le devoir, j'ai déjà fait le devoir. Og så har jeg sagt, at jeg allerede lavet hjemmeopgave. Je lui ai montré le devoir. Jeg har det på papir. C'est seulement pour les typing, c'est-à-dire écrit sur le computer. Jeg skulle bare skrive det ind på computer. Quand je rentre à la maison, da jeg kom hjem, alors c'est-à-dire que je vais même mes enfants vont m'aider pour écrire. Så ville mine børn hjælpe mig med at skrive det ind i computer. La commune te paye. Kommunen betaler dig. Tu dois envoyer ça. Du skal sende opgaven. Pourquoi tu as fait ça? Hvorfor har du gjort det her? Alors, moi aussi j'étais très fâché. Jeg var meget sur. Bien aimé, c'était un petit toupet là. Det var bare meget lidt. Je vais prendre sa tête, je le jette sur la mur. Og så ville jeg bare lige sådan angribe hende faktisk. Comme ça, moi-même, je vais appeler la police. Og så ville jeg bare ringe efter politiet. J'ai beaucoup tremblé là. Les origines. Jeg rystede rigtig meget. Jeg var virkelig vred. Les origines. Et j'ai commencé à grincer les dents. Amen. Amen. Alléluia. Amen. J'ai dit que non, j'ai arrêté les pratiques. Og så har jeg sagt, jeg stopper med praktikken. Alors, la dame là me dit que c'est bien, c'est votre décision. Det er din egen beslutning. Moi, je ne peux pas continuer dans cette situation. Og så siger jeg kan ikke fortsætte sådan der. J'ai arrêté les pratiques. Så har jeg stoppet praktik. Je suis rentré travailler comme ufaglært. Og så begynder jeg at arbejde som ufaglært. I 5 måneder. Au moment d'abord, mes amis ont déjà terminé. Så min kollega, det var allerede færdige. Alors, il y a un qui m'a appelé. Og så var der en, der ringede til mig. Tu es à quel niveau maintenant? Hvor er du hen nu? Tu as terminé. Er du færdig? Non, j'ai eu des problèmes avec mon commune. Jeg siger, jeg har problemer med vejledere. Hende der, den uddannelseskonsulent kommer. Alors, j'ai laissé ça. Så jeg har stoppet. Non, il faut venir, il y a une autre commune ici, on peut t'aider. Der er en anden kommune, der kan måske tage imod dig. J'ai quitté, je suis allé à une autre commune. Så gik jeg til en anden kommune. Arrivé là-bas, j'ai bien travaillé. Jeg har virkelig arbejdet rigtig godt. Le diable est très rusé. Djævlen kom igen efter Alléluia. mig. Han er meget surtout si tu as des combats. Især når du har surtout kamp. Si tu as des réclamations. Især når du har surtout si tu as un esprit qui te suit. Især når du har en ånd, der forfølger dig. Très rusé. Han er altid snydig. Arrivé vraiment bien aimé, c'est-à-dire aux dernières pratiques. Jeg nåede til sidste praktik. J'ai tout terminé. Jeg har færdig med det hele. Et on m'a donné le papier, on m'a fait le gooking. Og så bliver jeg godkendt. C'est-à-dire je dois maintenant rentrer à l'école pour faire l'examen. Og så skulle jeg tilbage til skole for at gøre min eksamen. Le vejleder est venu. Så kommer vejleder igen. Il commence à me dire que. Så begynder hun at sige. Bon, je vois que tu viens de terminer. Jeg siger du er i gang med at færdig. Je vais aller avec toi pour 2 semaines. Pour voir comment tu travailles avec les vieux là. Og så vil jeg komme i din praktik og se hvordan du er i gang med at arbejde med de ældre. Så siger jeg hvorfor? Est-ce que ça se fait?
sker det her? Ja, det er ikke noget, vi gør almindeligt, men jeg vil bare sige, hvordan du arbejder. Og så siger jeg, okay, vi skal gå. Og så har jeg bare lavet nogle fejl. Så hun sagde, når jeg skal vaske, så skal jeg gøre det her, det her. Og så begynder han at skælde mig ud. Og så siger jeg, hvad er det for noget? Og så skælder han mig ud og siger, nej, du skal ikke gøre det her. Og så siger jeg, Herren, hjælp mig, jeg skal lige afslutte her. Alléluia. Amen. Le monsieur est allé au comptoir. Så gik han på kontor. Il est allé dire que, en tout cas, Chikungu, je suis vraiment désolé de lui. Jeg er virkelig, de er svært med ham. En tout cas, je crois qu'il doit revenir encore. Så han skal starte igen. Dans le comptoir là-bas, il y avait une maman. Og så var der en dame. Chikungu, on a déjà fait le goukendt. Lui, il est déjà parti. Og så sagde hun, vi har allerede goukendt ham. Vi kan ikke gøre noget andet. Il ne faut pas venir nous dire ça ici. Du må ikke sige det her. Mais pendant ça, j'ai beaucoup prié à la maison. J'ai dit que Seigneur, jeg bad så meget derhjemme. Que cette tempête loin de cette pratique. Tag den her vind væk fra mig. Terminé, Seigneur. Jeg er færdig. Bien-aimé, il y a seulement qu'un sur le comptoir. Der var kun inde på kontor. Chikungu, il a déjà terminé son pratique. Så de sagde, Chikungu er allerede færdig med sin praktik. Ils ne font pas lui déranger. Så I må ikke forstyrre ham mere. Et bien-aimé, j'ai terminé le pratique. Og så var jeg færdig. Je suis allé à l'école. Så gik jeg tilbage til skolen. J'ai commencé à l'école, c'était un mois pour écrire l'examen. Så jeg havde en måned for at skrive min eksamen. Pendant les 2 semaines ici, bien-aimé. Og i 2 uger. J'ai connu un combat. Da jeg skulle skrive min opgave færdig, så fik jeg en stor kamp. Dans ma vie. Så der skete noget forfærdeligt i mit liv. J'ai exposé cette situation ici. Jeg har snakket med de ansvarlige her. Avec les hommes de Dieu. Med Guds mænd her. Ils m'ont aidé avec la prière. Så har de hjulpet mig med bøn. Avec la délivrance. Med ufrielsen. Bien-aimé, c'était difficile pour moi. Det var virkelig svært. Pour écrire seulement que mon dernier examen. Så for at bare skrive min aller sidste opgave. Quand je prends la livre comme ça, da jeg tog bogen, ça n'entre pas. Jeg kan slet ikke koncentrere mig. Des choses arrivaient, des pensées arrivaient sur moi. Så jeg har tanker andre steder. Je dis que si je n'arrive pas à réussir cet examen, hvis jeg ikke består den her eksamen, qu'est-ce que je vais faire encore? Hvad skal jeg så gøre? Ici au Danemark. Hvad skal jeg gøre her i Danmark? Je regarde encore mon âge. Jeg kigger på min alder. Qu'est-ce que je vais encore faire? Hvad skal jeg så gøre? Bien-aimé. Kære. J'ai prié, on a prié ensemble avec les hommes de Dieu. Vi har virkelig bedt meget med Guds mænd. Bien-aimé, j'ai dit que j'ai eu la victoire. Jeg så at jeg fik sejren. Le premier examen. Første eksamen. On a fait bien. Je suis venu ici, on a prié. Jeg kom her, så har vi bedt. J'ai lu quand même, comme vous savez vous-même, je connais beaucoup de choses. Jeg kender så meget. Mais j'ai dit que non, j'ai prié seulement que donne-moi la sagesse. Så jeg sagde bare til Gud, giv mig visdom. De toutes les questions qu'on va me poser. Og kundskab for alle de spørgsmål, der skal stilles. Que je suis arrivé capable à répondre. Så må jeg være i stand til at besvare de spørgsmål. Amen, amen. Amen. Le premier examen, Dieu m'a donné la victoire. Så første eksamen gav Gud mig sejren. Alléluia. Amen. Malgré le combat était arrivé, selvom kamp var malgré le combat s'est levé, selvom kamp opstod, c'est pourquoi la Bible nous dit que même si nous sommes dans le combat, selvom vi i nous le combattons dans la victoire. Så vi kæmper i sejren. Amen, amen. Amen. Nous le combattons dans la victoire. Vi kæmper i sejren. Quelle que soit la situation, lige meget hvilken situation quel du que går soit le igennem, problème qui peut se lever dans lige nos meget vies, hvilket problem du går igennem, nous combattons cette situation dans la victoire. Vi kæmper i sejren. Bien aimé, le deuxième examen, nummer 2 eksamen, on a donné l'examen. Så vi fik eksamen. Je suis arrivé à la maison cet examen-là. Da jeg kom hjem med eksamen, cet examen, c'est comme si j'avais travaillé ça lorsque j'étais en groupe. Så jeg kan godt huske, at jeg havde den samme eksamen, da jeg var i grundforløb. Si quelqu'un a le diabète type 2. Hvis man har diabetes type 2. Amen, amen. Amen. J'ai travaillé. Så har jeg arbejdet. Je suis arrivé à l'examen. Så ankommer til eksamen. Je priais à l'année, je dis que j'ai besoin que toutes ces questions qu'on va me poser, jeg sagde til Gud, que ces questions je les connais. Alle de spørgsmål, der skal stilles, si je ne connais pas ces questions-là, så skal jeg være i stand til at besvare dem. Avec mon danois déchiqueté, så hvis jeg ikke virkelig ved, hvor meget jeg skal sige med min dansk, je ne sais pas si je vais répondre. Så ved jeg ikke, om jeg kan besvare dem. Amen, amen, amen. Amen. Alléluia. Amen.
Bien-aimé, Dieu est bon. Et Dieu est fidèle. On m'a posé des questions que je connais. So et j'ai répondu à toutes ces questions-là. Et j'ai bien expliqué mon examen. Et mon professeur m'a dit que Tikungu. Go ul. Yeah. Va un peu dehors. Alléluia. Amen. Et il m'a appelé. Il m'a dit que pisto. Tu as pisto. Alléluia. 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 Il m'a libéré, il m'a libéré, il m'a libéré, oh, Jésus m'a libéré. Alléluia, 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 oh, alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia. Amen. Non, bien-aimé, Dieu est bon. Toi, bien-aimé, tu es ce que l'Éternel t'arrivera. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Ce que Dieu a déjà dit sur ta vie va toujours arriver. Et tu vas vivre ça. Malgré les combats, malgré les tempêtes, tu vas, dans la Bible, il y a une histoire où Jésus était sur la barque avec ses disciples. Mais il y avait une tempête qui s'est élevée. Amen, amen. Les disciples sont allés élever Jésus. Bien aimé, quelle que soit la tempête qui va s'élever dans nos vies, nous devons seulement lever Jésus dans nos vies. Jésus est capable de nous donner la victoire. Amen. Jésus va te donner aussi la victoire. Quelle que soit ta promesse là, Jésus va te donner la victoire. Amen, amen. Amen. Acclame Jésus. Amen, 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 acclame Jésus. Acclame le roi des rois. Acclame Jésus. Acclame Jésus. Acclame Jésus. La danse est des victorieux. Et Jésus est vivant. Il ordonne une chose, elle arrive. Il dit une chose, elle arrive. Jésus a ordonné. Papa Thierry a terminé. Alléluia. Amen. Quelle que soit la condamnation, si Dieu dit, personne ne peut dire non. Si Dieu dit oui, personne ne peut dire non. Moi, j'appelle souvent Papa Thierry collègue. Parce qu'on a commencé Pro School ensemble. On était dans la même classe. Et puis moi, je l'ai laissé d'abord.
Acclame Jésus. Vous comprenez, chacun a ses combats. Mais quel que soit ton combat, toi persévère seulement. Alléluia. Toi persévère seulement. Ce qui est sûr, la victoire est certaine. Et aujourd'hui, Papa Thierry a sa victoire. Acclame Jésus. Nous allons aussi encore appeler un autre témoin à le nom de Maman Angèle qui veut témoigner Jésus. Acclame Jésus. Acclame le roi des rois. Bien-aimé, continue à acclamer Jésus. Alléluia. Moi, c'est Maman Angèle Niaoré. Vraiment, j'ai un petit témoignage à donner. Je veux d'abord remercier le ministère du combat spirituel et la continuité. Et remercier ici tout le staff du ministère du combat spirituel. Dans le mois de septembre, le 2 septembre, j'ai voyagé, je suis parti en Côte d'Ivoire. J'étais tellement fatigué. Il dit, je suis allé pour me reposer. Il y a longtemps, je vais à Abidjan. Il n'y a jamais eu de problème en Côte d'Ivoire. Mais aujourd'hui, le passeport danois que j'ai il y a bientôt 15 ans, j'ai eu des problèmes à l'aéroport de Côte d'Ivoire en venant au Danemark. J'étais avec une amie Constance qui a aussi le passeport danois. Mais on a fait 3 semaines. On devait quitter là-bas dimanche. Mais samedi soir, comme j'ai l'habitude de me réveiller à 3 heures, je ne travaille pas pour prier. Mais à 3h30, pendant que j'étais en genoux, j'ai senti la présence de quelqu'un qui est rentré dans la maison. J'ai eu la chair de poule. Mais j'ai continué de prier jusqu'à 5 heures. Dimanche matin, on a fait les bagages. On a déposé à la porte. J'ai dit à ma copine et à Constance, mettons-nous en genoux, on va prier. On a prié encore. J'ai confié le voyage à Dieu. On est sorti. On est arrivé à l'aéroport. Ils ont fait l'enregistrement, tout. On est monté là-haut. Où on doit maintenant contrôler les passeports. Tu dois mettre tes mains pour qu'on prenne les empreintes. Constance est passée. J'ai mis ma main. Ça a refusé. Deuxième fois, ça a refusé. 4 fois. Ils ont appelé la police. Ils ont appelé 2 Français. On dit que ces Africaines ont l'habitude de prendre les papiers des gens pour voyager. C'est que le passeport ne lui appartient pas. Madame, on est obligé de te mettre de l'autre côté. On va bien te contrôler. Parce que ce passeport-là, il n'est pas à toi. Moi, j'étais là et dit, Seigneur, tu n'es pas un Dieu de honte. Depuis dans ma vie, moi, je n'ai jamais pris un document de quelqu'un pour voyager. Mais la honte que l'ennemi veut créer ici, là, moi, je mets ça entre tes bras. J'invoque maintenant ton sang et que tout esprit qui m'accompagne, qui ont la main sur ce passeport, si tu es vraiment Dieu, il faut que moi j'arrive au Danemark. Ils m'ont envoyé de l'autre côté avec 2 Français. Et puis ils ont envoyé 2 militaires. Ils ont mis la caméra. On dit, il faut bien te placer. Je suis là. Ouvre tes yeux. On va essayer 2 fois. Si on essaye maintenant que ça refuse, directement tu vas en prison et puis on va appeler le Danemark. Moi j'étais là tranquille. J'ai invoqué mon sang de Jésus. J'ai mis ma main. Le Français l'a crié sur moi. Il dit, monsieur, je n'ai pas volé. Jusqu'à preuve du contraire, je suis dans mon pays. Même s'il y a un problème, je reste dans mon pays. Donc, ce n'est pas la peine de crier sur moi. Tu ne peux même pas m'intimider. J'ai mis ma main. Ça a mis vers Goken. On dit, mais l'autre main, ça, c'est pas possible. J'ai mis l'autre main encore.
On dit il faut recommencer. J'ai recommencé encore. La machine a sonné maintenant. Vers, c'est possible. J'ai dit, c'est eux maintenant, ils vont me dire, excuse-nous, non, pardon, c'est une erreur. J'ai dit, Jésus-Christ a triomphé de l'ennemi. J'étais en train de chanter, j'étais ici arrivé dans l'avion. Quand tu me demandais, dit, tu es connu. Moi, j'avais senti la présence de quelqu'un qui était venu en mission. Si je n'avais pas prié, j'allais rester à Abidjan. Donc vraiment, je remercie ce Dieu de papa et de maman Olangi. Prier, c'est une arme. Si je ne témoignais pas là, je ne pouvais pas rentrer. Il fallait que je témoigne ce grand Dieu. Donc je remercie le ministère du combat spirituel et que la gloire soit rendue à notre Dieu. Merci. Alléluia. Welcome to Denmark. Acclame Jésus. Clap for him. Clap for him. Bien-aimé, acclame Jésus. Nous sommes debout, s'il vous plaît. Avec ce que ce Dieu a fait. Il m'a libéré. Tu vas louer le Seigneur Jésus. Danse comme un victorieux. Les données ont changé. Pendant que nous sommes en train de louer le Seigneur, nous allons appeler respectueusement son serviteur qu'il a choisi cet après-midi pour nous partager la parole. Papa Emmanuel, bien-aimé, tu acclames Jésus, tu es en train d'adorer Jésus. N'arrête pas de danser. Tout le monde en position et ne regarde pas ton voisin. Hey. Roi des rois. Klap for kongernes konge. Acclamez le roi des rois. Klap for kongernes konge. Amen. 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 Nous bénissons le Seigneur. Vi velsigner Herren. Pour nous avoir accordé cette grâce. Fordi han har givet os den nåde.
d'être un instrument at være et instrument pour parler à une personne. For at tale til en person. Amen. Amen. Et nous bénissons aussi Og vi velsigner også la continuité fortsættelsen de ce ministère. For denne tjeneste. Alléluia. Amen. Parce qu'il y a la continuité. Fordi der er en fortsættelse. Et nous sommes là. Og vi er her. Amen. Amen. Nous bénissons aussi la coordination, le couple Lukaba. Vi velsigner også ledelsen og par Lukaba. Et tous les membres du staff. Og resten af medlemmerne. Que je fais aussi partie. I ledelsen, hvor jeg også er iblandt. Et nous bénissons le peuple de Dieu. Og vi velsigner også Guds folk. Amen. Amen. Parce qu'on peut pas prêcher s'il n'y a pas le peuple de Dieu. Fordi vi kan ikke prædike, hvis der ikke er et folk. Amen. Amen. Gloire soit rendue à Dieu. Må Gud være lovet. Je voulais bien aimer. Jeg vil gerne. Que tu puisses se lever. At du rejser dig. Et que tu puisses parler. Og at du taler. Amen. Amen. Dieu a dit. Gud har sagt. Le thème de cet après-midi. At temaet for denne tilbedelsestjeneste. C'est ce que l'Éternel t'a dit arrivera. Og det står der, at det som Herren har sagt kommer til at ske. Lève-toi et parle-toi toi-même. Rejs op og tal til dig selv. Tu es le prophète de ta vie. Du er profeten for dit eget liv. Tu dois parler. Du skal tale. Tout ce que l'Éternel a dit pour moi. Alt hvad Herren har sagt for mig kommer til at ske. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Tu dois parler toi-même. Tal selv. Begynd at tale og proklamere. Og sig, der er så mange ting, som Herren har sagt over dit liv. Og det skal komme til at opfyldes. Og det kommer til at ske i dag. Amen. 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 Acclamez le roi des rois. Klap for kongernes konge. Acclamez le roi des rois. Klap for kongernes konge. Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Min kære i Herren. Aujourd'hui, i dag c'est le jour d'adoration. Er tilbedelsesdagen. Amen. Amen. Je bénis le Seigneur pour mon interprète. Jeg velsigner Herren for min tolk. Amen. Amen. Que le Saint-Esprit le conduise. Må Helligånden styrke hende. Amen. Amen. Gloire soit rendue à Dieu. Må Gud være lovet. Bien-aimé, nous sommes venus adorer. Min kære, vi er kommet for at tilbede Herren. Cet après-midi, og denne eftermiddag, nous allons adorer l'Éternel. Kommer vi til at tilbede Herren. Comme celui qui dit un mot, som ham, der siger et ord, og ordet kommer til handling. Halleluja. Amen. Celui qui dit un mot, ham, som siger et ord, et les choses arrivent. Og ordet bliver opfyldt. Amen. Amen. Bien-aimé, min kære, si je me tiens devant toi, hvis jeg står her foran dig, c'est parce qu'un jour, så er det fordi en dag, quand je suis arrivé à ce ministère, da jeg ankom i denne tjeneste, l'homme de Dieu, Papa Jean-Pierre, qui est notre papa, så Guds mand, Papa Jean-Pierre, il avait dit le jour là, han sagde den dag, il dit, tu serviras Dieu de papa et maman. At han sagde, du kommer til at tjene papa og mamma Olanke skud en dag. Amen. Mais quand il était en train de parler, men da han var i gang med at tale, dans ma poche, j'avais l'envie de quitter der havde jeg lyst i min lomme, der havde jeg et afslag på opholdstilladelse i Danmark. Alors ça donnait pas le sens. Og så det gav ikke mening. Je disais, est-ce que le monsieur connaît ce que j'ai? Jeg sagde til, det gav ikke mening. Ved den mand, hvad det er, jeg går rundt med i lommen? Mais peu importe la situation dans laquelle tu es maintenant. Så derfor, min kære, lige meget hvilken situation du går igennem lige nu. Peu importe les choses bien aimées que tu es en train de traverser. Lige meget hvad det er, du går igennem. Sache que ce que Dieu a dit. Så skal du vide, at det som Gud har sagt, c'est ce qui va se det er det, der kommer til at gå i opfyldelse. Halleluja. Amen. Je ne t'ai pas invité
été de Dieu. Jeg var ikke Guds mand. Je venais du monde. Jeg var i verdenen. Alléluia. Amen. Mais parce que l'homme de Dieu avait dit une parole, Men fordi at Guds mand havde sagt et c'est ord, cette parole qui me fait aujourd'hui devant vous. så er det det ord, der gør, at jeg i dag står Tu foran n'as jer. pas compris. Ja, du har ikke forstået Tu det. n'as pas compris. Du har ikke forstået det. Alléluia. Amen. Tu n'as pas compris. Du har ikke forstået, min kære. Ne regarde pas ton problème. Du skal ikke se dit problem. Nous avons des challenges et des défis. Vi har rigtig mange Des udfordringer. fois, tu vois les challenges. Og nogle gange så ser du på de Det challenges, var der er de foran var os. det défi. Og du ser på udfordringerne. Pose la question. Og du stiller dig selv Marie, spørgsmålet. comment cela arrivera? Og siger, hvordan kommer det her til at ske? Amen. Comment avec les papiers on te dit que tu dois quitter les Danemark? Hvordan med et afslag på opholdstilladelse, hvor du får at vide, at du skal forlade landet? Alléluia. Amen. Et quelqu'un d'autre te dit tu serviras ce Dieu. Og så er der en dans ce anden, pays. der siger, at du kommer til at tjene Gud i det her land. Alléluia. Amen. Alors bien aimé, Så tu min dois faire des kære, choix. du skal lave et valg. Est-ce qu'il faut accepter ce que les ténèbres te dit? Skal du acceptere det, mørket har Il sagt? faut accepter ce que tu vois. Skal du acceptere det, du ser? Alléluia. Ou accepter ce que Dieu te dit. Eller acceptere det, Gud fortæller dig? Alléluia. Amen. Bien aimé Seigneur, Min kære, nous en tant que chrétiens aujourd'hui, os som kristne i nous dag, devons faire des choix. vi skal tage et valg. Le monde est devenu très compliqué. Verdenen er blevet så kompliceret. Alléluia. Amen. Si tu ne sais pas faire les choix, Og hvis du ikke kan finde ud af at c'est træffe ce et que valg, Dieu est en train de voir, og et valg omkring det, du c'est ce ser, que Dieu est en train de i vivre, forhold til det, du er i gang med at pour gennemleve, dire que ce que je vois là, for at sige, det jeg ser her, ce n'est pas ce que Dieu a dit det er ikke det, Gud har sagt pour moi. for mig. Bien aimé, si tu ne comprends pas comme ça, Min kære, hvis du ikke forstår det tu således, vas abandonner. kommer du til at efterlade Halleluja. på vejen. Tu vas abandonner. Du kommer til at efterlade Gud på Halleluja. vejen. Amen. Nous allons lire un verset Vi lader os læse et vers, qui va nous aider. som kommer til at hjælpe os. Alléluia. Nous Amen. sommes dans Psaume 33, Vi er i Salmernes bog 33, verset 9. det 9. vers. La Bible déclare, Psaume 33, verset 9. Vi læser Salmernes bog 33, det 9. vers. Car il dit, For han talte, et la chose arrive. og det skete. Il ordonne, Han befalede, et elle existe. og det stod der. Amen. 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 C'est ça le thème de cet après-midi. Og det er det, der er temaet for denne tilbedelsestjeneste i dag. Alléluia. Amen. Car il dit, For, les choses arrivent. og han talte, og det skete. Amen. Hein? Amen. Bien aimé dans le Seigneur. Min kære, J'aime le thème. jeg kan virkelig godt lide Parce temaet. que quand tu vois, Fordi når du ser, la Bible dit ce que Dieu t'a dit. at Bibelen siger, at det Gud har fortalt dig, Ce que Dieu t'a dit, det Gud har fortalt dig, c'est sa parole. det er hans ord. Alléluia. Amen. Dieu t'a dit, Gud har c'est sagt, sa parole. og det han har sagt er hans ord. Et la Bible dit Og Bibelen siger, que la parole de Dieu at Guds ord a une puissance. har en La magt. parole de Dieu Guds ord est créative. er skabende. Alléluia. Amen. La parole de Dieu Guds ord est capable er i stand de til renverser les forteresses. at bryde fæstninger ned. Alléluia. Amen. La parole de Dieu Guds ord est capable er i stand de til renverser les condamnations. at fjerne fordømmelser. La parole de Dieu Guds ord est capable er i stand til d'annuler, bien at aimé, les annullere condamnations. fordømmelserne. Comme notre papa a parlé. Og vores papa har Il fortalt dit her. que son nom, Han siger hans navn, le nom de son, de son oncle, og han har fået sin onkels navn, som er i en qui landsby, n'a jamais été en ville. aldrig nogensinde har boet i byen, som aldrig nogensinde har blevet undervist. Alléluia. Amen. Mais ce nom-là qu'on lui a donné. Men det er et navn, der er blevet givet. C'est-à-dire, en d'autres termes, Det vil sige, on avait dit quelque chose au travers de ce nom. der blev sagt noget i løbet i forhold til det navn. Alléluia. Amen. Non, non, des fois, Vores navne nogle ça gange dit quelque chose. siger noget. Alléluia. Amen. Les noms, ça dit, les noms, ça dit quelque chose. Det vil sige, at navnet kan Et sige ce qu'on noget. a écrit derrière ton nom, Og det vil sige, at det, der står c'est bag pour dit que navn, ça puisse se réaliser. det er for, at det går i opfyldelse. Alléluia. Amen. La Bible dit ce que l'Éternel t'a dit. Bibelen siger det, som Herren har sagt. La Bible dit pas ce que l'Éternel t'a dit. Bibelen siger ikke det, han siger. Ce qu'il t'a dit. Nej, han siger det, han har Ce sagt. que l'Éternel t'a dit dans le passé. Det vil sige, at Herren har sagt noget i datid. Et ce qui arrivera. Og det, der kommer til at Il y ske, a tout un processus. der er altså pour que cela en arrive. vej indtil det sker. Amen. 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 Vous savez, Ved I, Dieu, nous sommes venus ici. vi er kommet her. Je sais pas. Bon, nos enfants ici, on peut dire que
Jeg kan sige, at vores børn kan måske sige, at de er blevet født i Guds hus. Også selvom de er født i Guds hus. Om du så er et biskopsbarn, en biskop. Hvis du ikke har mødt Jesus, amen, så betyder det, at du stadig er i mørket. Amen. Det vil sige, inden du og jeg, at vi møder Jesus, inden du og jeg hører, hvad Gud har sagt til vores liv, der har der allerede været nogle ord, der er blevet sagt over vores liv. Amen. Der var allerede ord, som er blevet sagt over vores liv. Og jeg ved ikke, hvad der er blevet sagt om dig i din familie. Amen. Hvad der er blevet sagt om dig, da du var barn. Hvad blev der sagt om dig, da du blev født? Hvad blev sagt over dig? Og selv inden du blev født, hvad blev sagt om dig? Amen. Amen. Og min kære, det er de ting der, som er blevet sagt over os. Amen. De ting, der er blevet sagt over dig, da du endnu ikke kendte til Herren. De ting, som går i modsætning til det, som Gud havde sagt. Hvis vi tager Abrahams eksempel, så siger Bibelen, at Abraham kom fra Charan, og han var afgudstyrker, ligesom hver en af os her. Men Bibelen siger, at da Herren mødte Abraham, der sagde han, Amen. Amen. Det vil sige styrken bag ordet. Han sagde, forlad dit fars hus. Forlad din stamme. Amen. Og jeg vil velsigne dig. Amen. Ved I, når man møder Gud, ofte når man møder Gud, Dieu va te dire quelque chose. Kommer Gud til at sige noget til dig. Alléluia. Amen. Pour t'attirer vers lui. For at tiltrække dig til Amen, ham. hein? Amen. C'est comme quand tu es en train de courtiser une femme. Det er ligesom når du er i gang med at løbe bag en kvinde. Alléluia. Amen. Tu dois lui montrer que du skal vise hende, at ja, comme tu vois là, kan du se her? moi là, Jeg vais te rendre heureux. Jeg skal nok gøre dig Je lykkelig. vais t'acheter ceci. Jeg skal nok købe Je det vais ene. te faire le tour du monde. Og jeg skal nok få dig til at rejse verden rundt. Amen. C'est ça que les mamans aiment écouter. Det er det, kvinderne godt kan lide at høre. Chez moi on dit, hein, Hos os, hvor jeg kommer fra, si tu siger ne man. connais pas tromper, De siger, hvis du ikke kan finde ud af at tu lyve, ne peux pas marier une belle femme. så kan du ikke gifte dig med en smuk kvinde. Alléluia. Amen. Amen. Hein? Amen. Parce que c'est la femme, hein. Fordi kvinden er bare. Nous connaissons dans le monde. Vi ved i verdenen, Les gens là qui connaissent parler. vi là. ved folk, der er rigtig gode til at tale, og har gode talegaver. Kvinderne er altid bag dem, Parce qu'ils connaissent parler. fordi de ved, hvordan de skal forføre. C'est la nature humaine. Det C'est la er, femme. det er kvindens natur. Amen. Hein? Amen. Même dans les jardins d'Éden, Og selv i Edens have, Adam était là. Adam var der. Mais Satan est venu. Men Satan, han kom med nogle lækre Lui ord. aussi, il a dit. Hein? Og Il a han dit, sagde også, est-ce que vraiment Dieu så, a dit? er du sikker på, at Gud virkelig har sagt det her? Ce sont des bonnes paroles. Det er nogle lækre ord. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, quand nous rencontrons Dieu, Det vil sige, når vi møder Gud, Dieu va te dire, så kommer Gud til at sige til dig, si tu me suis, hvis du følger mig, si tu me sers, hvis du tjener mig, voici. se det. Amen. Hein? Amen. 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 Même moi, quand je dis, Selv når jeg siger, quand l'homme de Dieu a dit, tu vas servir Dieu, da Guds mand fortalte mig, du kommer til at tjene Gud, c'était ainsi dit l'Éternel. det var også en måde, Herren talte på. Tellement que j'étais dans la faiblesse. Men fordi jeg var i en svaghedsposition. Halleluja. Amen. Parce que il faut quand même, tu peux pas accepter, une femme, on peut pas seulement te courtiser comme ça, tu dis oui. Og en kvinde, du ved, du accepterer heller ikke lige med det samme, når der er en mand, der taler til dig. Nej. Quand nous venons à Dieu, nous ne demandons pas. Og nogle Tu gange, m'appelles, alors tu dois faire quoi pour moi? og nogle gange, så kommer vi til Herren uden at spørge ham, siger, du kalder mig, men hvad vil du have, jeg skal gøre? Tu vas dire que je vais te servir. Du siger, jeg skal tjene dig. Amen. Hein? Amen. Alléluia. Amen. Il faut que tu dises au Seigneur, je vais te servir, alors tu vas faire quoi pour moi? Så siger du, okay her, du vil gerne have, jeg skal tjene dig. Fint nok, men hvad gør du for mig? Il va te dire, Og Herren kommer til at fortælle dig. je vais faire, Se, hvad jeg vil gøre. Jeg vil gøre det og det. Amen. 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 Peut-être toi, tu ne connais pas encore, il faut aller demander. Og hvis du ikke ved det, så spørg. L'Éternel est en train d'appeler, il faut aller lui dire, mais tu m'appelles. Herren kalder, og så skal du sige dem her. Du kalder på mig, hvad vil du gøre med mig? Tu vas me donner quoi? Hvad vil du give mig? C'est affaire de profit. Det er en profitsag. C'est le profit. Når det handler om frelsen, så handler det om profit. Dieu vient nous courtiser. Gud
Før os. Amen. Fordi efter menneskets fald i Edens have, så blev Gud som en single mand. Amen. Gud havde ikke andre ved siden af ham. Fordi Bibelen siger, at hver aften kom han ned i haven, og han talte med dem. Men på et tidspunkt, så fandt han sig selv. Der er jo ikke andre. Amen. Hvad skal jeg gøre? Nu skal jeg starte med at forføre nogle andre. Det er det, der er frelsen. Frelsen, der kommer Gud og forfører os. Amen. Gud kommer og forfører os. Og så har vi frelsen. Amen. Og når Herren giver frelsen, så er frelsen en del. For når du har frelsen, når du har frelsen, så er der løfter. Der er ting, som Gud siger. Han siger, vi kommer til at være hovedet, aldrig halen. Amen. Og han siger, gennem hans sorg er blevet helbredt. Men nogle gange så ser vi, at de ting sker. Betyder det så, at Gud er en løgner? Amen. Nej, Gud er ikke en løgner. Det han har sagt, kommer han til at udføre. Amen. Udfordringen. Nogle gange så ønsker vi, at Gud gør, som vi vil, og gør, når vi vil. Amen. Fordi Bibelen siger, at Guds tanke er ikke menneskets. Mennesket vil gerne vise, at vedkommende er stærk. Amen. Og der er ikke nogen, der vil sige, at jeg er svag. Nej. Det er kun Guds ord, der siger, at må de svage sige, at de er stærke. Amen. Men alle vil gerne vise, at de er stærke. Amen. Vores styrke er fra Gud. Amen. Gud har sagt nogle ting over dit liv. Og mørket har også sagt nogle ting over dit liv. Men nogle gange, så accepterer vi hurtigt det, mørket siger. Men det er svært for os at acceptere det, Gud har sagt. Amen. Og i aften er Gud kommet, for at du, når du går ud herfra, skal forstå, det jeg lever, det er ikke mit liv. Amen. Fordi der er ting, vi går igennem, hvor vi ved, det her det er ikke Gud. Men Gud sender ordet for at sige, du skal ikke bekymre dig. Du har tabt første gang. Du skal ikke bekymre dig. Jeg har ikke kaldt dig til tab. Amen. Jeg har ikke kaldt dig til at tabe. Jesus er død på korset. Og han har allerede givet os sejren. Amen. Men der er et forløb. Når man ser Israels børn, da de kom ud af Egypten, så var Egypten som frelsen. Amen. Den første etape i det kristne tro, når man går med Herren, det er frelsen. Amen. Du har frelsen. Men det er ikke automatisk, at tingene ændrer sig. Amen. Og den anden etape, min kære, der bringer Gud os ind i ørkenen. Og i ørkenen, det er der, hvor Herren begynder at sige, hør, jeg er Gud. Du skal bare være lydig, som han sagde til Abraham. Fordi Abraham han tog afsted, og han troede, han kunne leve, som han gjorde i verdenen. Men han sagde, du skal have din integritet i orden. Og det er der, hvor udfordringen kommer for mange af os Guds børn. I ørkenen, hvor Gud gerne vil have, han vil gerne have, at du forstår, hvordan han går. Fordi at Gud han går ikke med det, du ser. Amen. Hvis der er en person, der altid viser dig alle mulige forskellige ting, så er det ikke det, så kommer det ikke fra Herren, for Herren han går med troen. Bibelen siger således, uden tro er det umuligt. Amen. Amen. Umuligt at være til behag over for Herren. Og I ved alle sammen, hvad umuligt betyder. Amen. Umuligt. Amen. Det vil sige, det Gud er i gang med at sige, det er, at du ikke skal miste modet. Du skal ikke se på kampene. Amen.
Si on était comme des enfants, en tout cas, on allait vivre toujours dans la joie. At hvis, Mais si on était comme les enfants, hvis vi var som on børn, allait toujours vivre dans la joie. ville vi altid have været glade. Alléluia. Amen. Parce que l'enfant, Fordi barnet lui sait que son père a tout. ved, at hans far kan alt og har Halleluja. alt. Il Amen. connaît que son père, il peut crier, mais, Og han kan råbe og skrige, men han ved, far skal nok give mig til mais sidst. moi et toi, Men du og jeg, doit toujours dire, mais Seigneur a dit ceci. vi siger, at Herren har sagt det her. Moi, Men j'ai vu ces choses. hvorfor er det, jeg ikke lige ser det, og hvorfor? Hvorfor? Diable bien-aimé. Alle de spørgsmål her fra djævlen. Dieu veut que tu comprennes à partir de ces jours. Gud vil gerne have, at du forstår fra i dag af, at det, han har fortalt dig, C'est ça ce qui va s'accomplir. det er det, der kommer til at gå i Ça opfyldelse. peut prendre du temps. Det kan tage tid, Tu peux passer des moments difficiles. og du kan gå igennem svære tider. Mais sache-le, Men du skal vide, il a dit, det han har sagt, c'est ce qui arrivera. det er også det, der kommer til at ske. Alléluia. Amen. On n'a pas dit que ça arrive. Hein? Og han siger ikke, det sker, at nu han siger, det kommer til at ske. Det vil sige, der er et forløb. Dieu te fait marcher dans Det le vil sige, désert. Gud han får dig til at gå igennem Comment ørkenen. tu vas connaître Dieu Og hvordan kommer du til at kende si Gud, tu n'as pas vu le miracle hvis de du Dieu? ikke har set Guds mirakel? Alléluia. Amen. Amen. Hein? Amen. Il faut que tu vois les combats. Det er vigtigt, at du ser kampen. Les enfants d'Israël, ils ont qui des combats. Guds Israels børn har gået igennem så mange kampe, Des moments où il n'y avait pas d'eau. og de gik igennem tidspunkter, hvor der ikke var noget vand. Où des fois le roi des Moabites disait, vous ne passerez pas ici. Og nogle gange var der moabitter, der sagde, I kommer ikke til at gå forbi her. Il arrive ici, Jéricho est barricadé. Og de tog til Jericho, men Jericho var lukket af. Il a dit, mais Dieu nous a dit, vous allez à Cana. Og så tog de hende der skridt til Kanaan. Men her er der Jordanfloden. Comment? Hvordan? Est-ce qu'il est menteur? Er han en løgner? Est-ce que Jourdain ne s'est pas séparé? Delte Jordanfloden sig ikke? Est-ce que Jéricho n'était pas écroulé? Faldt Jerichos mur Est-ce qu'ils ikke? ne sont pas arrivés à la terre promise? Nåede de ikke ned til det forjættede land? Alléluia. Amen. Dieu veut que tu comprennes Herren vil gerne have, at du que forstår, les combats que toi tu vis, at de kampe, du går igennem, ce sont des escaliers que det Dieu a de er préparer. trapper, som Gud er i gang med at forberede. Alléluia. Amen. Si tu n'as pas les combats, For hvis du ikke har nogen kampe, on ne va pas venir ici. så kommer vi ikke her. Alléluia. Ce qui nous Amen. approche de Dieu, c'est les combats. Og det vi har brug for, grunden til, at vi kommer her, er på grund af kampene. Parce que quand tu regardes, Fordi når du kigger, tu dis, qu'est-ce que je vais encore faire? så siger hvad skal jeg gøre? Je vais seulement chercher les dieux. Lad mig bare gå over og søge efter Gud. Halleluja. Amen. Dieu bien-aimé, Gud, Dieu, ce min qu'il a kære, dit, det han har sagt, c'est ce qui va det arriver. er det, der kommer til at ske. Amen. Hein? Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Min kære, Vous savez, aujourd'hui, ved I dag, dans le monde, i dag i verdenen, il y a ce qu'on appelle la guerre de l'information. så er der det, man kalder for informationskrig. Et c'est ce que le monde est en train de nous préparer. Og det er det, verdenen er i gang med at forberede os til. En tant que chrétien, Som kristen, bien-aimé, la télé, il y a des choses qu'on parle à la télé. min kære, der er så mange ting, der kører igennem i fjernsynet. Il y a des choses où on dit, les chercheurs ont dit. Der er ting, som forskere har sagt, On va te dire les og nogen, der siger, at eksperterne har on sagt. va te bombarder avec des histoires. Og du bliver bombarderet med så mange informationer. Alléluia. Des fois, tu es malade, tu commences à se sentir un peu bizarre là. Og nogle gange, når du er syg, og du har det Il mærkeligt y i a des kroppen, gens qui partent derrière sur l'internet, tu commences à checker. så er der folk, der begynder at google på Qu'est-ce que internettet, les experts ont og dit? siger, hvad har eksperterne sagt? Mais tu es enfant de Dieu. Men du er Guds barn. Alléluia. Amen. Ça, c'est les choses qu'on est en train de te bombarder. Det er de i gang med at bombardere dig med. C'est pour te voler la foi. Fjern din Que tu tro. oublies Det er for, at du ce que glemmer Dieu a dit. det, som Gud har C'est ce que sagt. Satan a fait avec Ève. Og det er det, som Satan har Est-ce gjort que med Dieu Eva. a réellement Har dit? Gud virkelig sagt? Halleluja. Amen. Est-ce que Dieu a réellement dit? Har Gud virkelig C'est sagt? ce qui se passe aujourd'hui, bien-aimé. Og det er det, der sker i dag, min kære. Alléluia. Toi, tu es enfant de Dieu. Du er Guds barn. Alléluia. Amen. Tu as le combat, oui. Du har kampe, ja. Le combat, c'est le parcours d'un enfant de Dieu. Kampe er en del af det at være Guds barn. Alléluia. Amen. Mais ne regarde pas ce combat. Men du skal ikke se på de kampe der. Alléluia. Regarde, bien-aimé, Se à la victoire de Jésus. på Jesus sejr. C'est ce qui va te donner For la det, der kommer force. til at give dig styrken. La victoire de Jésus. Jesus sejr, C'est ce qui va te donner det er det, der kommer til at give dig Tu styrken. dois comprendre, Du kommer til at forstå, que min ce kære, que Dieu a dit, at det, som Gud har sagt, kommer til at ske. ça arrivera. Kommer til at blive opfyldt. Kommer til at ske. Amen. Hein? Amen. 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 Nous allons lire un verset Vi læser et vers, qui va nous amener pour adorer le Seigneur. som bringer os til at tilbede Herren. Nous sommes dans Nombre 23. Vi er i 4. Mosebog 23. Nombre 23.
11 en 24, je lis au nom de Jésus. Balak dit à Balaam, que m'as-tu fait? Je t'ai pris pour marcher? Non. Je t'ai pris pour maudire mon ennemi et voici tu le bénis. Il répondit et dit, n'aurais-je pas soin de dire ce que l'Éternel met dans ma bouche? Balak lui dit, viens donc avec moi dans un autre lieu d'où tu le verras. Tu n'en verras qu'une partie, tu n'en verras pas la totalité, et de là, maudis-le-moi. Il le mena au champ de Bophim, au sommet de Postcat. Il bâtit 7 autels et offrit un taureau et un bélier sur chaque autel. Balaam dit à Balak, tiens-toi ici près de ton holocauste et j'irai à la rencontre de ton Dieu. L'Éternel vint au-devant de Balaam. Il mit les paroles dans sa bouche et dit, retourne vers Balak et tu parleras ainsi. Il retourna vers lui et voici Balak se tenait près de son holocauste avec les chefs de Moab. Balak lui dit, qu'est-ce que l'Éternel a dit? Balaam prononça son oracle et dit, lève-toi Balak, écoute, prête-moi l'oreille, fils de Tsippor. Dieu n'est point un homme pour mentir, ni le fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Amen. Balak til Bilam, hvad det, du gør imod mig? Jeg lod dig hente, for at du skulle forbande mine fjender. Og nu har du velsignet. Skal jeg da ikke sige, Herren lægger mig i munden? Så sagde Balak til ham, kom nu med mig til et andet sted, hvorfra du kan se folket. Her ser du kun den yderste del af det, ikke det hele. Derfor skal du forbande mig. Han tog ham til udkigsstedet i Pegas tinde, og han byggede 7 altre og ofrede en tyr og en vædder på hvert af dem. Bilam sagde til Balak, bliv stående her ved dit brandoffer, mens jeg går hen og møder Herren. 16. Herren mødtes med Bilam og lagde et ord i hans mund. Og så sagde han, vend tilbage til Balak og sig dette til ham. Han kom hen til Balak, der stod ved sit brandoffer, sammen med Moabs mænd. Balak spurgte ham, hvad har Herren talt? Da fremsagde Bilam sit spådomsord. Rejs dig, Balak, og hør efter. Lyt til mig, Zippors søn. Gud er ikke et menneske, så han lyver. Et menneskebarn, så han angrer. Når han har sagt noget, gør han det. Og når han har lovet noget, lader han det ske. Jeg har hentet ham til at velsigne. Han skal forsigne. Jeg opgiver det ikke. Amen. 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 Bien-aimé dans le Seigneur. Min kære, vi vi kan se i teksten, Balak, vi ser at Balak, qui fut le roi de Moabit, som var Moabiternes konge. Alléluia. Amen. Et Balaam qui était le prophète de l'Éternel. Og Balaam, som var Guds profet. Alléluia. Amen. Et les enfants de Dieu, og Guds børn, qui me représentent, qui te représentent, som repræsenterer du og jeg. Der har Gud kaldt os, som jeg sagde, til frelse. Men når Gud sætter os fri fra slaveriets hus, og fra de hjem, vi kommer fra, hvor Gud ikke var til stede, hvor alt var tilladt, hvor afgudstyrkelsen blev opløftet. Amen. Og når vi så møder Gud, så kommer Gud først og frelser os og redder os. Han reddede Israels børn. Han frigav dem fra Egypten. Frelsen. Tegnen på frelsen. Amen. Men mens de gik rundt i ørkenen, var der rigtig mange ting, der gentog sig i deres liv, kampene. Der var folk, som ikke kunne udholde Israels folk. Men Gud havde allerede sagt
til Abraham, je te bénirai. At jeg vil velsigne dig. Alléluia. Amen. Je rendrai ton nom grand. Jeg kommer til at gøre dit navn stort. Dieu a parlé, mais dit tes enfants iront en Égypte. Og Gud talte og sagde, at dine børn kommer til at tage til Egypten. Mais je vais les retourner sur cette terre. Men jeg vil bringe dem tilbage på dette jord. Alléluia. Amen. Que Dieu a dit. Det som Gud har sagt. Alléluia. Ça arrivera. Kommer til at ske. Et si le chemin. Og på vejen. Il raconte bien de les rois de Moab. Møder han Moabs konge. Qui voulait maudire les enfants d'Israël. Som gerne ville forbande Israels børn. Qui t'a maudit? Hvem har forbandet dig? Alléluia. Nous avons reçu beaucoup de paroles de malédiction. Vi har modtaget så mange forbandelsesord over vores liv. Des fois même ton père. Nogle gange er det din far og din mor, der forbander dig. Parce que nous étions dans les ténèbres. Fordi vi var i mørket. Nous étions dans la maison où on connaît pas Dieu. Og vi voksede op i et hus, hvor man ikke kendte Gud. Hvor der blev sagt hvad som helst. Og du kan let sige til et barn, at du er en idiot. Du siger til dit barn, du kommer ikke til at blive til noget. Amen. Je me souviens encore. Jeg husker. Notre maman Thérèse Mémoire. Vores kære mor. Elle disait. Hun sagde. Il dit que Papa Lange lui disait toujours. Hun sagde, Mamma Lange sagde altid, Papa Lange fortalte hende. Du er så naiv. Alors lui disait. Så sagde hun. Je suis pas naïf. Nej, jeg er ikke naiv. Jeg har Guds ord. Jeg har Helligånden. Amen. Tu vois, il a annulé cela. Så hun annullerer ordene. Toi regarde dans ta vie. Men se i dit liv. Qui t'a maudit? Hvem har forbandet dig? Qui t'a maudit? Hvem har forbandet dig? Moi personnellement. Mig personligt. À un moment de la vie. På et tidspunkt i mit liv. Quand j'étais encore âge, je crois 17 ans. Da jeg var omkring 17. J'ai commencé à devenir turbulent à la maison. Begyndte jeg at blive meget oprørsk derhjemme. Sous le choc, il parlait de mauvaises paroles contre Og min mor nogle gange, når hun var sur, så sagde hun nogle rigtig dårlige ord over mit liv. Hun var ignorant. Hun vidste ikke. Hun kendte ikke Guds ord. Og i dag, om barnet så gør hvad som helst, så kigger jeg bare på ham. Fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Halleluja. Amen. Fordi hvad vil du sige? Vil du sige til et barn, at du er det ene eller det andet? Nej, så fordømmer du selv barnet. Og nogle gange sagde de, jeg er død, så du bliver begravet. Og det var sådan nogle ord, der blev sagt til Kongo. Ja, dø, så du bliver begravet. Mør på Congo en terre. Amen. Det er fint at høre på. Amen. Det er nemt. Men det, som sker bagefter. Halleluja. Amen. La parole, min kære ordet, comme la Bible dit, som Bibelen siger, parole. Gud har gjort alt gennem ordet. Halleluja. Dieu a dit que la lumière soit, Bibelen sagde, at må lyset blive til, og lyset kom. Det vil sige, det der bliver sagt. Og virkelig ofte, når det er forældre, der siger det. Dine forældre kan forbande dig. Din mand kan forbande dig. Din kone kan forbande dig. Du kan forbande dine børn. Amen. Der er mænd, der kalder deres koner for idioter. Der er også koner, som også kalder deres mænd for idioter. Tænker du virkelig, kan du overhovedet tænke klart? Det du siger, giver det overhovedet nogen mening? Amen. Halleluja. C'est aujourd'hui. Alléluia. C'est le monde aujourd'hui. Det er verden i dag. Alléluia. Du er i gang med at forbande din egen mand eller din kone. Vi er Guds børn. Amen. Du skal helliggøre dit ord. Der er ting, der ikke længere kan komme ud af din mund. Jeg er i gang med at tale til en person. Alléluia. Amen. Il va amener des histoires. L'enfant va faire les histoires. Tu vas. Fordi Satan kommer virkelig til at bringe en masse ting, hvor barnet kommer til at gøre ting, og så siger du, hvis jeg var i Afrika, havde du fået en flad. Men du kigger bare og siger, hvad skal jeg gøre? Du kender Guds ord. Jeg kan ikke forbande mit barn. Så må du bare kigge. Halleluja. Amen. C'est là, bien, amen. Amen. Acclame pour Jésus. On va voir l'intelligence renouvelée. Må Gud forny vores intelligens. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Oh, Dieu est merveilleux. Gud er vidunderlig. Amen. Amen. Nous sommes des enfants de Dieu. Vi er Guds børn, min kære. Alléluia. Amen. Nous sommes des enfants de Dieu. Vi er Guds børn. Dieu t'a créé. Gud har skabt dig à son image. i hans billede. Alléluia. Amen. Ton mari, Dieu l'a créé à son image. Og din mand har Gud også skabt i hans billede. Om han så opfører sig dårligt, så skal du ikke forbande ham. Alléluia. Amen.
Alléluia. Amen. Parce qu'il y a des femmes comme ça. For der er koner sådan, kvinder, hustruer. Det er virkelig, hvor de bare forbander deres mænd. Og der er også mænd, der bare forbander deres hustruer. Alléluia. Amen. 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 Må Gud være lovet. Et la Bible dit, og Bibelen siger, que le roi là a dit, parce qu'il voyait la puissance d'Israël. Han kunne se Israels styrke. Alléluia. Il dit maudis-les seulement. Han sagde, forband dem. Alléluia. Il dit à Balaam, han sagde til Balaam, bare forband dem. Alléluia. Comme je disais, bien-aimé, og som jeg sagde, il y a des paroles de malédiction que nos parents ont prononcées sur nous. Der er virkelig nogle forbandelsesord, som vores forældre nogle gange har sagt over os. Der er ord, som din chef måske har sagt. Og selvom det ikke er nogen forbandelse, så påvirker det dig psykologisk. Der er ord. Vi hørte en kvinde, som havde givet et vidnesbyrd i Kinshasa. Hvordan, da hun var i mørket og nu ikke forstod budskabet for tjenesten, så forbandt hun sig. Er du virkelig en mand? Kvinden kan sige alt. Kvinden siger det. Det er som om, hun har taget al din maskulinitet ud af dig. Og hun begyndte at forbande sin mand. Og manden kunne ikke gøre noget. Alléluia. Si tous les plats, les mariés, même au lit, la main était devenue faible. Alt, selv i sengen, der duede det ikke længere. Amen. À cause des paroles. På grund af ord. Quelle parole sort de ta bouche? Hvad for nogle ord kommer ud af din mund? La parole a une puissance, bien-aimé. Ordet har en magt, min kære. Alléluia. La Bible dit ce que Dieu a dit arrivera. Bibelen siger, det som Gud har sagt kommer til at ske. Og Guds fuldstændighed i os, så når vi siger, sker det også. Om det så er godt eller dårligt. Amen. Amen. Dig, som altid siger, det der kommer til at dræbe mig. Ja, det kommer til at dræbe dig. Amen. Hvis du ikke fornægter det, fordræber det dig. Og nogen, de siger, folk kommer til at dræbe mig med de her regninger. Ved du, når du siger dræbe? Så kommer det virkelig til at chokere dig en dag, og så bum, får du et hjertestop, og så ved I, ingen kan dræbe dig. Der er ikke en livssituation, der dræber dig. Det Gud har sagt, det er det, der kommer til at ske. Amen. Så Bibelen siger, at Moabs konge, han sagde, forbandt det folk, og de gjorde alt. Og han gav til Guds mand og sagde, du skal bare profetere over mig. Amen. I dag er der så mange falske profeter. Så siger du, giv mig noget, så skal jeg nok komme med en profeti. Hvis du ikke giver noget, så kommer der ikke en profeti. Jeg kritiserer ikke nogen, men jeg er virkelig ikke i det. Amen. Jeg er selv profet over mit eget liv. Profet over mit eget liv. Amen. Han lavede en offergave og spiste. Det er billedet for i dag. Folk, der tager dine penge gennem Facebook, siger, send penge, så skal vi nok komme med profetier. Det er falske profeter, min kære. Det er falske profeter. Alléluia. Amen. Il peut pas prophétiser. Beaucoup de on n'a pas prophétisé. Moi, quand on n'a pas prophétisé, qui a prophétisé sur Covid? Der er ikke nogen, der profeterede over covid. Hvem har profeteret over covid-19? Covid nous a attrapé tous. Covid-19 ramte os alle sammen. Ça nous a, en tout cas, c'est pour la première fois que tu as la maison de Dieu. C'est marqué dans l'histoire où la maison de Dieu était fermée. Det var virkelig første gang, hvor selv Guds hus var lukket. Der var så mange profeter. Men ingen sagde, pas på. Alle sagde, kom, det er fint. Amen. Det er for at sige, min kære. Der er også falske profeter. Alléluia. Men den, som Gud har velsignet, ham kan du ikke forbande. Bibelen siger således, at inden dine forældre forbander dig, så siger Guds ord, at vi er blevet udvalgt, inden verdenen blev til.
Dieu nous avait choisi avant la fondation du monde. Gud havde udvalgt os inden verden blev til. Han siger, at han virkelig har gjort os i stand til at kunne gøre ting og har udvalgt os i forhold til lysterne for hans egen vilje. Det vil sige, det er hans vilje. Så når du har set din kone, og så siger du, ja, det er min egen vilje, jeg gifter mig hende. Og hvor Gud også gennem hans vilje siger, jeg vil gerne have verdenen til mig i min favn. Det var Guds vilje. Amen. Men djævlen kommer også og taler. Djævlen søger altid efter det, som Gud søger efter. Og Gud søger altid efter det, som... Djævlen søger altid efter det, Gud søger. Det, som Gud gerne vil have, at djævlen ikke. Og det er derfor, du har kampe. Kampe er for at sige, at Gud søger efter dig, men djævlen søger også efter dig. Og Bibelen siger, at Balaam kom for at komme med spådomsord. Men det, der kom ud af hans mund, det var velsignelser. Det var for at sige, det vil sige, lige meget hvad det er for en situation, vi går igennem. Lige meget hvad det er for nogle kampe. Er der nogle gange situationer, hvor vi kan sige, hvor er Gud? Det er at have manglende tro. Fordi når vi siger, hvor er Gud, så er Gud altid ved siden af dig. Han er ved siden af dig. I mørket, i ørkenen, er der mange ting. Guds børn fik så mange kampe. Amen. Og i ørkenen har der været så mange kampe. Men hver gang der opstod en kamp, efterlod Gud dem ikke. Det vil sige, din kamp kommer Gud aldrig til at lade dig være. Det er os, der nogle gange svigter Gud. Men Gud er altid til stede. Det han har sagt, det er det, der kommer til at ske. Amen. Og jeg sagde, min mor, hun sagde, at kom altid med forbandelsesord. Og på et tidspunkt, så det mig. Halleluja. Amen. Amen. Mais quand je suis venu dans ce ministère, jeg kom i den her tjeneste, Dieu m'a dit, c'est mon serviteur. Så sagde Gud til mig, du kommer til at tjene mig. Amen. Og min mor, quand elle était tombée malade, hun blev syg, ringede jeg til hende. J'ai dit, ma mère. Jeg siger, mor. En tout cas, le diagnostic, ma mère, elle avait le cancer. Min mor havde kræft. Cancer de sang. Brystkræft. Tous les diagnostics étaient en tout cas compliqués. Og prognosen så meget sort ud. Elle est aussi âgée. Fordi hun er så gammel, så var der ikke nok blod. Og en dag ringede det til mig, en ven, der sagde, ved du, lægen er i gang med at skjule nogle ting, han vil ikke sige det hele til din mor. Men altså at operere hende, det er virkelig at få hende at avancere forløbet hurtigt, så hun dør. Så det er bedst, at hun bare tager hjem. Mon ami là, c'est quelqu'un qui connaît pas Dieu. Men en ven der, det er ikke en, der kender Gud. Så sagde jeg, nej, det er ikke Gud. Det er ikke mennesker, det er ikke lægen. Der er en Gud i himlen. Og det er den Gud, som velsigner og helbreder. Den Gud har helbredt mig. Jeg kommer også til at helbrede hende. Den tog jeg ordet. Da manden gik, så ringede til min mor. Så sagde jeg til min mor, hun skulle angre. Jeg talte med hende. Jeg siger, se det liv, du har haft. Amen. Det er svært, når du får dine egne forældre til at angre. For der er ting, du siger til dem. Siger de, ej. Så sagde jeg, se det. Du skal angre. Amen. Så sagde jeg, mor, angre. Giv dit liv til Jesus, og Jesus kommer til at helbrede dig. Og den dag bragte jeg hende til Kristus. Amen. Og det som havde forbandet hende, blev helbredt. Jeg tog hende til Kristus, og så sagde jeg, og vi bad sammen, sagde jeg, den sygdom bringer dig ikke til død. Og dagen efter kom blodet til, hendes blodsprocent kom op, hun blev opereret, og hun tog ud af hospitalet, og i dag er hun uden kræft, hun er kræftfri i dag. Den person, hun forbandede, det er den person, som kommer og velsignede hende. Det er for at sige, det er min kære. Jeg siger ikke, min mor er dårlig. Jeg kalder hende ikke heks. Amen.
Amen. J'ai dit ça. Jeg siger, dans l'ignorance. I ignorancen, da hun ikke var i mørket, der var det gode, det dårlige, og det dårlige var det gode. Amen. Men i dag har jeg kendt til sandheden, så jeg kan ikke forbande mine børn. Lige meget hvad de gør, så kan jeg bare tage græd for dem. Amen. Når dit barn kan se, at han har gjort noget dårligt, og du bare græder, så gør du dem fortvivlet. Amen. Det er for at sige, min kære, det som Gud har fortalt dig, det kommer til at ske. Lad være med at gå rundt med bekymrede blikke. Kampene er der. Det gør ondt. Halleluja. Amen. Men, min kære, det han har sagt, hvis i dit helbred, halleluja. Amen. Tes études, hvis i over din studier, ton travail, over dit arbejde, over dit åndelige liv, ton ministère, din tjeneste, det han har sagt, tro på det. Det kommer til at gå i opfyldelse. Halleluja. Amen. Ça va s'accomplir. Det kommer til at gå i opfyldelse. Halleluja. Amen. Ça va s'accomplir. Det kommer til at gå i opfyldelse. Ne t'inquiète pas. Du skal ikke være bekymret. Halleluja. Amen. Men quand nous marchons avec Dieu, når vi går med Gud, min kære, aujourd'hui, i dag, nous devons être, la Bible dit, du siger Bibelen, dans Romains 12, verset 2, i Romerbrevet 12:2, qu'est-ce que la Bible dit? hvad siger Bibelen? Romerbrevet 12:2 siger, og tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved, at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje, det gode, det som behager ham, det fuldkomne. Alléluia, acclamez la parole de Dieu, Klar for acclamez la Guds parole de Dieu, ord, acclamez la klar for parole de Guds Dieu. ord. Alléluia. Amen. Ne vous conformez pas au siècle présent. Tilpas jer ikke denne verden. Tout ce que nous voyons bien aimé Alt aujourd'hui, hvad vi ser, min kære, c'est le siècle présent. det er verdenen i dag. C'est difficile Det er svært pour accepter ce que Dieu a dit. at acceptere det, Gud har Parce qu'on sagt, nous montre d'autres choses. fordi vi bliver vist noget andet. La vie nous montre d'autres choses. Livet viser os noget Notre andet. environnement nous montre Hvor, d'autres choses. vores omgangskreds viser os noget andet. Parce que nous ne sommes plus dans la première maison. Fordi vi er ikke længere i det første On a hjem. quitté. Det har vi Nous forladt. sommes en train de renoncer. Vi er i gang med at fornægte. Egypte. Vi er ikke længere i Mais Egypten. nous sommes dans le désert. Men vi er i ørkenen. Dans le désert, Og i ørkenen, ne soyez pas incrédules. der skal vi ikke have manglende tro. Ceux qui étaient incrédules, Bibelen siger, at dem, der var tous sont vantro, morts dans le désert. døde alle sammen i ørkenen. Que moi et toi, Det som du og nous jeg, devons être bien aimés. vi skal være. Vi skal være. Notre intelligence doit être renouvelée. Vi skal have en intelligens, der er Qu'est-ce fornyet. que Dieu a dit Hvad pour moi? har Gud sagt for dig? Qu'est-ce que la Bible dit pour moi? Hvad siger Bibelen Qu'est-ce for que la mig? parole de Dieu dit pour moi? Hvad siger Guds ord i forhold til mig? Accepter cette Du parole. skal acceptere Dieu ordet. n'est pas un homme pour se repentir. Gud er ikke et menneske for at Ce andre. qu'il a dit, Det han har ça sagt, s'accomplira. kommer til at ske. Ton problème est bien aimé. Din udfordring er, Tu dois bien aimer. er, Voir les choses comme Dieu at voit. du skal se tingene, som Gud Tu ser dem. dois accepter les choses que Dieu te dit. Du skal acceptere det, Gud fortæller dig. Halleluja. Amen. Des fois, peut-être Dieu t'a promis de grandes choses. Og nogle gange har Gud lovet dig en stor ting. Halleluja. Dieu t'a promis de grandes choses. Gud har lovet dig Mais mange avant store ting. d'arriver à ces grandes choses, Men inden du når til de store il y a un ting, parcours. der er et forløb. Alléluia. Amen. Il y a un parcours. Der er et forløb, Tu dois marcher avec lui. hvor du skal gå med ham. Tu dois l'écouter. Du skal høre på Toi, ham. t'es bien aimé. Dieu t'a dit. Andre har Gud Je t'amène sagt, quelque part. jeg bringer dig til et sted. Peut-être dans l'élévation. Måske i opløfter, Peut-être dans la gloire. måske i herlighed. Mais il faut avoir la foi. Men du skal have troen. Parce que pour accepter ce que Dieu dit, ça va arriver. Fordi for at acceptere det, Il faut Gud avoir la siger, foi. skal du have tro. Il faut exercer ta foi. Du skal ud og øve din tro. La foi vient de ce qu'on écoute. Og troen kommer fra, hvad vi Mais si tu hører. ne pries pas, Men hvis du ikke beder, si tu ne cherches pas Dieu, hvis du ikke søger Herren, comment ces choses-là, ça va hvordan s'accomplir? kommer de ting til at gå i Le opfyldelse? diable va te montrer toujours, ça va pas Fordi s'accomplir. djævlen kommer til altid at vise dig, at det ikke kommer til at ske, men det er i bønnen. Quand nous venons ici, Når vi kommer her, nous prions. og vi beder, Tu viens ici, du KO. kommer her Tu og retournes OK. fuldstændig kaotisk, og du
kommer ud ok. Yes. Hver dag. Amen. Er din tro i gang med at stige til værs og blive styrket. Og du bliver en stor kriger. Amen. Og ordene begynder at ændre sig. Du er ikke længere guden. Du er ikke længere den kvinde, som siger, den her regning kommer til at dræbe mig, du kommer til at sige, Jesus har allerede betalt på korset. Halleluja. Amen. Amen. Du ændrer din talemåde. Halleluja. Så når vi ændrer vores måde tale på, så er vi i gang med, så er vi i gang med at aligne os med det, som Gud har sagt. Halleluja. Vi skal aligne os med det, Gud har sagt. Din vilje skal alignes med Guds vilje. Dine tanker skal alignes med Guds tanker. Hvad tænker Gud om dig? Du skal ikke se på dig selv, som du er. Nej, du er i ørkenen. Det er for en tid. Halleluja. Amen. Men Gud har en plan for dig. Gud har kaldt dig for store ting. Gud har kaldt dig til frelsen. Og han har kaldt dig til udfrielsen. Han har kaldt dig for, at du skal have fremgang. Han har kaldt dig for, at du tjener ham. Han har kaldt dig for, at du skal blive kaldt hans tjener. Amen. Og Gud er ægte. Hvis jeg står heroppe og kan tale om ham, så er jeg ikke bedre end dig. Jeg var også svag. Og jeg kendte heller ikke til Herren. Amen. Men fordi der er ting, han har sagt over mig. Og det er derfor, det i dag går i opfyldelse. Amen. Hvem kan tro? Jeg sagde til dig, at nogle venner og siger, jeg tjener Gud. Så siger de, hvis du tror på Gud, så må jeg også tro. Amen. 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 Halleluja. Amen. Nous sommes pas les fils des pasteurs. Vi er ikke præstens børn. Moi, les fils de, je sais pas, maman diaconesse. Nesses barn. Nous, c'est la miséricorde de Dieu. Og så er det bare Guds barmhjertighed. La grâce de Dieu. Guds nåde. Qui nous a ramassés. Som har samlet os op. Alléluia. Amen. C'est pour dire. Det er for at sige. C'est que le monde dit. Det som verdenen har sagt. Ça doit pas affecter ta vie. Det skal ikke påvirke vores liv. C'est que les experts disent. Det som eksperter siger. Il ne faut même pas écouter. Dem skal du ikke lytte til. Alléluia. Il y a un verset qui dit. Der er et vers der siger. N'appelez pas conjuration. C'est que le monde appelle. Du skal ikke. N'appelez pas conjuration. Du skal ikke kalde forsamling det, som verden kalder forsamling. Amen. Hvis verden siger, der er en krise, så skal du sige, at Gud giver i forhold til alle mine bønner, til alle mine behov. Hvis verden siger, der er sygdom, så skal du sige, Jesus har helbredt mig. Den her sygdom er for Guds herlighed. Amen. Og vi læser det sidste vers for at slutte af. Romerbrevet 10, vers 4. Christ est la fin de la loi pour la justification de tous ceux qui croient. For Kristus er enden på loven til retfærdighed for enhver, som tror. Amen. Min kære, i alt, hvad vi har talt om, så er Kristus enden på loven. Fordømmelsen i vores liv, min kære, dem har Kristus sejret over på korset. Alt, hvad du gennemlever, ja, der er ting, du går igennem, som du kan se ikke er normale. Der er ting, som gentager sig i dit og mit liv. Men jeg vil gerne fortælle dig, Jesus Kristus er enden på loven. Jesus Kristus er enden på loven. Det, der er blevet sagt i din familie, har Jesus Kristus sejret over på korset, Golgotha. Min kære i himlen, tro på Jesus. Tro på ordet. Bibelen siger, i begyndelsen var ordet, og ordet var Gud. Det Gud siger, det er hans ord. Og Guds ord
pas seulement la Bible. Begrænser sig ikke kun i Il y a des Bibelen. paroles Der er ord, que Dieu va te dire som Gud kommer til par at la fortælle conviction dig. personnelle. På grund af den Il y a des personlige paroles overbevisning, que der Dieu er va te ord, dire som Gud kommer dans til at les sige songes. igennem Il y a des drømmen. prophéties. Der er Il y profetier. a des promesses. Der er løfter. Et toutes ces paroles-là, Alle de ord, toutes ces paroles-là, alle de ord, bien-aimé, min c'est kære, ce que Dieu a det er dit. det Gud har sagt. Alors ce soir, Så i aften, quand tu quittes ta cellule, når du går herfra, tu dis, skal du je sige, sais ce que Dieu a jeg dit. ved, hvad Gud har Je sagt. sais ce que Dieu a Jeg dit. ved, hvad Gud har sagt. Satan, toi, tu es ma Og terre. Satan, du er en Tu es løgner. ma terre. Du er en Moi, løgner. je sais Jeg ce ved, que Dieu a dit. det som du har Ça va sagt, s'accomplir kommer dans til ma at vie. ske i mit liv. Ce que Dieu a Det dit, som Gud har ça va sagt, s'accomplir. kommer til at gå i Amen. opfyldelse. Que l'Éternel bénisse Må sa Gud parole. velsigne sin ord. Amen. Tu vas commencer à adorer Jésus, bien-aimé. Vi Tu rejser vas os op commencer à élever for at prise Jésus. Jesus. Parce qu'il dit une parole. Fordi han siger et ord. Il dit une parole pour toi Han ce siger et soir. ord for dig i aften. Il dit une parole. Han siger et Il dit une ord. parole de guérison. Han siger et Il helbredelsesord. dit une parole de Han libération. siger et frigivelsesord. Il dit une parole de Han délivrance. siger et udfrielsesord. Commence à élever Jésus, På grund af bien-aimé. opløft Jesus, min kære.